Der ligger lige materiale op i den anden ende. Og så var jeg færdiguddannet som forsker. På Ribe Katedralskole har forskere fra de 2 universiteter i Esbjerg overtaget undervisningen, mens gymnasielærerne er på studietur. Vi er her, fordi vi gerne vil udbrede det budskab om, at der faktisk ligger 2 universiteter i Esbjerg, og man dermed har mulighed for at tage en videregående uddannelse hos os i Esbjerg. Og så er vi her selvfølgelig også, fordi at lærerne på gymnasiet her, de er på studietur. Jeg forventer jo at møde en masse glade elever, som er engageret og som har lyst til at gå ind i det her, som vi nu har været med til at arrangere for dem i de dage, hvor de er uden undervisere. Men jeg tror jo på, at jeg kan bidrage med at give dem nogle cases, og give dem som er virkelighedsnære. De kan være med til at arbejde med nogle ting, som de oplever i verden rundt omkring dem. De kan være med til at opleve det her med, når man tager en videregående uddannelse, så får man et perspektiv, som man også kan bruge i den virkelige verden. Eleverne skal løse relevante udfordringer, som måder at udnytte et efterladt militærområde. De konkrete opgaver får hurtigt diskussionerne, kreativiteten og aktiviteten til at summe blandt eleverne. Det er især nu, når vi begynder at komme i gang med gruppearbejdet, så kan man virkelig se, at der sker meget ting, og det er især spændende, fordi vi arbejder på tværs, klasser og overgangene, og det faktisk viser sig at være rigtig positivt. Jeg har mødt nogle elever, som har været utrolig glade, de har været positive, vi er blevet velmødt, og de synes, det er spændende, de synes, det er sjovt at få lov at være med til undervisning på en anden måde, end de plejer at have undervisning. Alle gymnasiets omkring 600 elever bliver inddelt i grupper på tværs af årgange og klasser for at diskutere et samfundsmæssigt problem. Eleverne går ivrigt til emner så forskellige som miljø, sundhed, vindmøller og guldminer. Jeg har oplevet utrolig glade og engagerede studerende. De har været livlige, der har været god gang i snakken. Jeg synes, det har været en spændende dag. De har fået en ny erfaring med sig hjem. De har lært lidt omkring det med, hvad vi kan byde på universiteterne. Jeg håber, at dagen i dag har været med til at gøre de studerende klare på, hvad det er, de har af valgmuligheder. Og at det er en mulighed også at læse videre på universitetet, og selvfølgelig meget gerne i Esbjerg.